velkommen til Salling News. Klokken er nu 20.00. Et problem, der allerede fylder meget i Danmark, er nu gået helt over gevind. Se og Hørs tidligere ansatte Kent B. Rasmussen har lige udgivet bogen om de brutale midler, Se og Hør bruger for at få fat i private oplysninger. Bogen den hedder Livet det forbandede, og nu har jeg min kollega Maiken Dyrvig ude og snakke med Kent B. Rasmussen. Jeg sidder her med den tidligere ansatte på Se og Hør, Kent B. Rasmussen, som efter sin fyring har valgt at skrive en bog omkring Se og Hørs svindlerier. Hvad var grunden til, at du skrev bogen? Altså, jeg blev fyret, og så blev jeg vred, og så skrev jeg bogen, og så stak de mig i ryggen, og altså, i min verden, så er det øje for øje, tand for tand, ja. Hvad ønsker du at få ud af den her sag? Jeg vil have hævn, og det er derfor, at jeg har afsløret de midler, Se og Hør, de bruger. Og hvad nu, hvis det her det ender med en fængselsstraf? Altså, hvis jeg skal i fængsel, så har jeg det fint nok med det, men jeg forventer bare, at de mænd, der også har været med i det, de tager deres straf. Hvad synes du professionelt om at købe sig til folks private bankoplysninger? Altså, det er uhørt, at det bare kan lade sig gøre. Datasikkerheden her i Danmark, den halter gevaldigt, og som journalist på Se og Hør, tænker vi jo ikke på den anden side af sagen, fordi for os var det jo pissegodt og skide godt at få de redskaber hjem til en god historie. Ja. Er du skurk eller held i den her sag? Altså, det afhænger jo af, hvad øjnene de ser. Så jeg er sikker på, at jeg er både skurk, og ja, det afhænger af, hvem man spørger. Og jeg har det egentlig fint med begge roller, må jeg sige. Tak til Kent B. Rasmussen, og nu tilbage til studiet. Tak til vores reporter, Maiken Dyrvig og Kent B. Rasmussen. Og nu til noget omkring det samme emne, men med en tidligere chefredaktør. Henrik Qvortrup var chefredaktør for Se og Hør fra 2001 til 2008. De samme problemer skete dengang. Og Kent B. Rasmussen skyder nu skylden på Henrik Qvortrup. Henrik Qvortrup er blevet sigtet for ulovlig telefonaflytning, og jeg har min kollega Anne Thomsen ude at tage en snak med ham. Jeg sidder her ved den tidligere chefredaktør for Se og Hør, Henrik Qvortrup. Er du skyldig, Henrik? Nej, jeg er ikke. Jeg er klar med uskyldig. Men hvorfor bliver du så anholdt? Kunne du ikke spørge politiet om det? Jeg erklærer mig i hvert fald uskyldig. Men først og fremmest, hvad er det, du er sigtet for? Altså, jeg kan faktisk ikke huske det. Det må du snakke med politiet om. Det handler om paragraf, så meget ud af. Hvad står de paragraffer for? Altså, det må du spørge politiet om en advokat om. Det lyder som en videregåelse af fortrolige oplysninger. Det skal nok passe, andet vil det være mærkeligt. Men hvordan har du det med, at Kent B. Rasmussen har fortalt om de metoder, I har brugt til aflytning? Altså, jeg vil ikke gå ind i sagen, men jeg kan sige, at jeg er nået frem til, at skulle afgive en rigtig god forklaring. Vi siger tak til Henrik Qvortrup. Tilbage til studiet. Tak til min kollega Anne Thomsen og Henrik Qvortrup. Og nu til noget helt andet. En gruppe unge journalister og en tv-producer er ved at bryde igennem med deres fantastiske idéer. De har mere end 24.000 likes på Facebook og 15.000 followers på Instagram. De har lavet deres egen tv-serie ved navn De Kendte. Mød de 4 stræberpiger i morgen ved samme tid. Tak for nu og rigtig god aften.